så kommer man jo på en tørt klub, så må du komme godt. Det vi lige gør, det er, at vi understøtter og sørge for, at vi får nogle flere med til den her demonstration. At I hver enkelt, prøver at gå ud i jeres kredse, og så sige, jamen, kunne I ikke tænke jer at gå med? Bare lige til næste gang, og lige prøve det. Næste gang, jamen, så er der også kaffe med til vores kanelstæng. Og der er også musik, så det er altså nok at overtale det med. Og så er der en anden ting, jeg gerne vil. At vi får ligesom nævnt nogen, der sørger for på Facebook og ligesom at samle op og få flere med. Der synes jeg ikke, det kører særlig godt for os. Så vi slår det op og siger, at vi mødes om 14 dage der og der. Og så sker der ikke mere mellemtid. Og vi skal måske også diskutere, om det er den rigtige måde, vi gør det på. Fordi at vi slår den op, og så er der kun 8-29, der melder sig til. Selvom vi bare er her i dag på et tidspunkt. Det er altså ikke mere, måske lidt kontraproduktivt. Skulle vi finde på en anden måde at gøre det på, at vi bare sender en invitation ud, som alle kan sende videre. Tror ikke, det er bedre? Ja. Det er jo det, mange mennesker har sagt til mig. Jamen Anders, vi kommer, når det bliver bedre vejr, så siger jeg så, jamen altså Danmark, det er ved at forsvinde imellem vores hænder. Oh, yeah.